Mit navn er Line Baun-Danielsen, og velkommen til Sporløst Forsvundet. Vi er i aften på sporet af en ung studerende ved navn Kim Wagner. Kim er 22 år og studerer tysk kommunikation på Handelshøjskolen i København. Kim har nu været sporløst forsvundet i over 3 måneder. Sidste gang Kim Wagner blev set, var i hans alt for dyre lejlighed i Vanløse, deprimeret og fortvivlet over, hvordan han nogensinde skulle betale næste måneds husleje. Han følte sig ensom og savnede kultur. Kim har fra barnsben holdt utrolig meget af musik. Han har siden han flyttede til København været en stor del af det københavnske musikmiljø og turnerer nu land og rige rundt med diverse bands. Vi har været ude og interviewe nogle af Kims nære venner, i håbet om at finde frem til nogle clues om, hvor Kim kan befinde sig. Kim var altid fantastisk at være sammen med. Især kan jeg huske vores madaftener. Han var rigtig god til at lave mad. Han lavede det til mange eller til få. Så det lige hvad der passede til ham. Man kunne altid komme til ham. Og så var han bare rigtig rar. Vi ved endnu ikke, hvor Kim befinder sig, men vi har i det mindste fået et par fingerpeger om, hvad han holder af. Kim kan godt lide musik, og Kim kan godt lide at lave mad med andre. Vi søger videre. Ja, men Kim han var bare altid så glad. Altså, ja, især festglad. Hvis der var nogen, der kunne få en limpe op at stå, så var det virkelig, virkelig ham. Altså. Han kunne få alle med, og han var bare så social og så god. Altså, han sørgede for, at der var ingen, der følte sig udenfor. Han var virkelig dejlig menneske. Aha, endnu flere clues. Kim er altså et festligt indslag og et socialt væsen, der elsker en god gang limbo. Disse beskrivelser af Kim som person har alle ført os i en retning, nemlig imod RHK, Rigshospitalets kollegium. Jeg har nu taget sagen i egen hånd og er taget ud på RHK for at lede og følge det sidste spor, vi har fundet af Kim Wagner. Men følg med mig. Jeg tror, det er mig. Vi skal med elevatoren. Sidste kendte spor var på 7. etage her på RHK, men nu ser vi. Jeg står nu i elevatoren op på 7. etage på RHK for at lede efter Kim Wagner, som efter sigende skulle tilbringe en del tid her på kollegiet. Jeg er nu ankommet på 7. etage på RHK-kollegiet for at lede efter Kim Wagner. Vi har fra flere kilder hørt, at Kim skulle være inde bag den her dør. Goddag. Mit navn det er Line Baun-Danielsen fra Forsvundet Sporløst. Er du Kim Wagner? Ja. Hvad laver du her? Vi har let efter dig.
Jamen, jeg er simpelthen så glad for mad, musik, fester og mennesker, så hvor skulle vi ellers være? Jeg vil gerne takke Line Baun Danielsen og Sporløst Forsvundet for at have fundet frem til mig. Jeg håber nu bare på, at RHK kan finde et værelse til mig, så jeg ikke forsvinder nok en gang.